lidt latterligt det her. Nå, anyway. Jeg vil gerne bevise, hvordan man finder frem til sinusrelationerne. Jeg vil tage udgangspunkt i en vilkårlig trekant med vinklerne A, B og C, og siderne lille a, b og c. Da vi ikke ved noget om en vilkårlig trekant, bliver vi nødt til at lave den om til 2 retvinklede trekanter. Det gør vi ved at indsætte højden på. Ja. Om retvinklede trekanter ved vi, kan du se mig? Okay. At sinus til en vilkårlig vinkel er den modstående katete divideret med hypotenusen. Så vi kan så sige, at sinus til A er den modstående katete, som så er H, divideret med hypotenusen, som så er C. Og vi ved også, at sinus til C er den modstående katete, divideret med A. Ja. Jeg vil nu gerne have H til at stå alene. Ja. Det vil sige, at H er lige sinus til A gange C, og H er lige sinus til C gange A. Fordi jeg nu har 2 udtryk for H, kan jeg sætte dem lige hinanden. Så sinus til A gange C er lige sinus til C gange A. For at jeg nu kan få det her udtryk til at ligne sinusrelationen, så vil jeg så dividere med vinklerne modsat. Så jeg siger divideret med sinus til A gange så sinus til A, og igen divideret med sinus til C, og divideret med sinus til C. Sinustag divideret med sinustag går ud med hinanden, og sinus til C divideret med sinus til C går ud med hinanden, så der kommer til at stå C divideret med sinus til C er lige A divideret med sinus til A. Ja. Så mangler jeg så den sidste. Den kan jeg finde ved at omdøbe min trekant. Hvis jeg så fortsætter igen med samme metode, får jeg så til sidst B divideret med sinus til B, som så er den endelige relation.